Vi har lavet videokurser til dig om is. På kurset lærer du at lave super sunde is. Vi kalder dem nice creams. Vi deler også en masse tips og tricks til, hvordan du gør det let for dig selv og undgår en masse begynderfejl. På kurset deler vi også, hvorfor du med fordel kan spise en masse is. Det er nemlig smækfyldt med næringsstoffer, som er geniale for din krop. Så velkommen til en verden af sunde is. Snart har du fået en ny favoritis, der hedder Nice Cream.